Så vi har selvfølgelig skaffet os 2 typer af surstrømming. Rytter Ulven her, som jo er taget op fra køl her tidligt i går. Se, den er tæt på at springes. Så der er sikkert rigtig krudt i den. Og så Oscar surstrømming, som også er begyndt at bule lidt i bunden. Men lige knap så meget som den anden. Og begge to er fileter, så dem glæder vi os rigtig meget til at smage. Og foruden surstrømming skal vi jo have en masse andre gode ting. Her er lige kogt nogle jomfruhummer. Vi skal også prøve den svenske løgrum, som er Skandinaviens kaviar. Nogle svenske taskekrabber, kræfter og lidt døbelse. Hete kræfter i aioli. Lækkert. Stegstrømming. Og så en lille smørgårdskaviar. Og så Kai og Anders er der gang i køkkenet. Og det her, det var? Det der, det er græsk yoghurt, og det er masser af dild i. Hakket dild, frisk. Der er forårsløg i, der er gurkemeje, der er salt og peber, og der er sennep i. Og det skal vi have til? Og det er til med sildlage. Og det spiser vi til vores natjes. Kartoflen, de skal lige køres forbi det der, så det smager godt. Det lyder lækkert. Og så skal det serveres med lidt rødløg også. Det er forresten, det er løgrum. En løgrumret med astragon og noget. Jeg har faktisk den her astragon og noget purløg og noget salt og peber. Og så bjørnesender til, som skal få sammen med løgrum. Lækkert ud. Ja. Søren, hvad har du gang i? Ja, jeg er sådan set ved at lave kræfter. En opskrift, hvor der skal lidt stærkt i, noget sambal oleg, lidt hvidløg, der skal noget citron, og der skal noget hvid i. Så har vi sådan en pakke fantastiske kræfter her, som vi skal lave lidt stærke. Så det bliver rigtig spændende. Nogle halvsvenske jomfruhummer, ja, det kender vi jo som også. Skal også være med som lidt supplement til. Hvor det ikke stoppe under vand. Ja. Det er jo sådan en blomsterspand. Det er da rigtigt. Der sker ikke noget dernede, det gør det ikke. Ja jo. Kan I høre det? Ja, prøv at se, hvordan den vand bliver sprøjtet, hvis du kommer op over vand. Shit, hvis det kommer op, du vil stå over det hele. I fortsætter sgu. Øj, hvor er det røden. Ej, hvad det lugter. Kan du lugte noget? Ja, den er her. Den er god. Hold kæft, den er god. Nej, op med den. Ej. Lugter sådan. Jeg er så også skuffet over, at det ikke lugter mere. Jeg synes faktisk heller ikke, det er så vildt. Tror du, den er gæret nok? Den er tæt på sidste selvstab. Vinderen, han skal drikke den spand der, ja. Det skulle du godt ikke tage, hvor man Hvis ikke vi har flere øl, så drikker vi kraftigt med det her. Fantastisk. Har vi nærvælge her? De lugter næsten ikke. Nej, det er fantastisk. De lugter jo bare, når det er sol og sommer over i Skagen. Jeg lige nok, de lugter af pengene fra fiskeindustri dernede. Kommer det til, så er det rødt. Ej, det lugter lidt af bacon. Det lugter af helvede til. Det gør det da. Jeg vil godt gå ned og lugte, og så bestemme mig for at kaste op. Ja, det kunne jeg også. Det kan jeg love dig for. Det kan jeg sige dig. Jeg skal bare tage mig sammen. Det kommer lige den samme vej. Fedt, det stikker herovre, når du står her. Jeg kan ikke lukke noget. Var der øl til alle derude? Ja, der skulle være øl til alle. Der er alt snaps op. Ej, vi tager et stykke på. Jeg spiste det hele fra jer. Jeg troede, vi havde aftalt, at det var bare lige var sådan et hjørne, vi lige skulle smage det. Og så skulle vi have
lige til at... Det er lugt på hovedet. Må se de her fluer, der kommer nu. Det smager slet ikke. Gå over til spand med jer. Ja, vi har lige sat spanden op til jer. Hvorfor skal jeg få det igennem de store til mig? I er sgu da klar. Ej, så er den med hår på, der ligger der helt. Den der, Den der bevæger sig derovre. den er jo helt nær med hår på. Hvad fanden er det for noget? De svømmer jo væk, jo. Ja, men det gør ikke noget til. Kæft, nå, okay, vi skal have mål sådan her. Ja. Vi har allerede begyndt at lige klar til at... Hvad siger fødevaremyndighederne Det til ser det sådan her? set godt nok lækkert ud. Ja, jeg synes også, det ser. Nu er lige kommet ned i Det kurven. lugter ikke lækkert. Hvad gør vi? Ind i munden med den. Ind i munden, og så tykker vi godt, Så og så skal tager vi vi lige have med os. Ja. Jeg tror hellere, jeg Vi skal spiser den her lige, vi med. skal lige have lov at smage det også. Ja. Men lige lade smagløgene køre. Ja. Skål. Vi glemte peber. Det er det. Nej, det har vi der. Det kommer med det samme, kan være. Ja. Nå, for det hele, jo. Kim, du æd den helt. Ej, jeg var bundet bare. Vi skal ikke vente på Kim. Ej, jeg skal have snaps. Jeg skal have snaps. Øj, skål snart. Det smager et stykke mere. Kim er noget i kraft, det er en helt lille post. Gjorde en andre, så havde det er vildt. Nu er sgu da mere, jeg er klar. Hvorfor skar du den ikke over? Jeg fik sgu det hele i munden på en gang, mand. Den ville bare ind. Fuck da. Ja, skål. Ej, hey, prøv til Det er tur. taknemmeligt, det her mad, Hov. der er oppe bagefter, uanset hvor tit det er. Skål. Så smager det rigtig bedre. Skål. Det kan jeg fandme godt give ret i. Hvor er det kommet? Er det snapsen, der er kommet? Er det grunden, der er kommet? Kan det ikke passe, at jeg er den eneste, der får det komme op igen? Ja, det er indtil videre er du. Ved du hvad, Kim? Jeg vil garantere dig for, hvis du havde det imod, så kan jeg gå ned og gøre det. Shit da. Det kan jeg Så fandme. er det... Nu er der flere, der har noget tilbage. Kim? Ja, det Jeg venter. Ja, det er mine 3 bidder. De 2 af dem er ikke kommet op endnu. Jeg tror, vi er enige. Hvor mange har I tilbage? Du har også sagt, Kim. Vi kører op og ned i halsen nu. Fuck det. Vi skal have en mere, der med. Jeg skal have en mere. Hold da. Jeg er bedre til at tage den. Jeg kan bare lige have lov at spise det her. Skål. Skål. Ej, spiger du sidder der ikke? Ja. Det er den, der lugter så. Det er Det er da ikke... man kan godt forstå det, at man kalder dem de æbler svensker. Ja, det kan jeg sgu også godt. Altså nu kan man bedre forstå det. Det er sådan, der stod meget bedre om filmen her. Det gør den sgu ikke. Ja, svensker. Altså, man kan finde på at sætte og spise, når det er det svensker. Man skal få noget af det salt med. Det var meget salt. tilsat noget? Salt. Det er en. Ja, det kan man selv. Og det forsvinder fandme ikke. Jeg så, at man ikke kom salt på. Men der er også kommet lidt peber. Det var rart. Men bedre nu på det brød der, eller? Det er meget bedre. Ja, jeg har meget mindre. Nå, du har ikke helt en på. Jeg vil sige Ej, faktisk, jeg har nummer lige 2, købt på. den er faktisk bedre. Jeg synes, at min nummer 2 her, det var Kim, du er den eneste, der ikke har surstrømning i maven. Jo, jeg har sgu da. Kom det op igen? Det var ikke så god som Jo, den ja, anden. jo, det kom op igen. Jo, men det kom sgu helt ned. Men det kom satme lige så hurtigt op igen. Jeg har nogensinde prøvet at spise rå æg. Der kom nogle Ja, mange. ja, det gør mig ikke noget. Det Ja, der var 2 gange, jeg boede i Odense. Så han hørte om at spise rå æg, så ville han ikke have det. Har I prøvet bøvs? Det er Prøv at hælde lugt. Nej, det er ikke det samme. Jeg har tænkt mig, om jeg lige skulle have børste tænder. Jeg har, sgu ind i min plads, så har jeg faktisk. Okay. Skal vi afslutte den her ret og så sige, Jan, jeg tager den sidste bid her. Ja. Shit, så er den du ved med det. Det er jeg har ikke talt nu. En rigtig god ret at starte med. Jeg synes, Ja, var det godt, vi startede med? Rigtig Nu er der fint. over. Jeg er rigtig glad for, at vi ikke startede med, det, og vi fik det der senere, så der var endnu mere at komme op. Ja, ja, lige Jeg har ja. ligesom... Jeg kan lugte mig selv, jeg sidder her. Ja, Kan ikke sige, jeg ikke har Fantastisk, du. flot. Tak. Nej, for helvede, Kim. Jeg er ikke stort, Jeg ved ikke, hvor gammel et tandpasta er. Det kan godt være et par år gammel. Skid med det. Jeg Det kan betyder ingenting. ikke forstå, at du har trykt så mange gange sådan. Jeg Det er trykker jeg det. nødt til. Men der Og man kommer skal lige sådan et også- man tidspunkt, skal også smage hvor... det.
hvor det var valder, det begynder sådan, så der skal cykle. Jo, men eftersmagen er egentlig bedre, end jeg havde regnet med. Eller jeg kan huske det. Jo. Men den er grim. Nok det igen, når de kravler rundt på dem. Ja, det er så. Hvor der fik det bulet. Det er den der. Det er sgu den der, du. Vi kan godt lige flytte den der, ikke? Så tog den lige op. Den er begyndt at bulle op nu. Det er lige klik. Du kan godt lide metallic. Ja. Jamen det betyder bare, at vi skal i gang med den her. Den er klar nu. Den er klar. Jamen skal vi ikke slutte Er af I med det? klar? Du hører Ja, lige jeg der. synes, altså, når vi nu er færdige med at spise, vi er slut af med sådan en god... Ja, så lad dem have. Altid der bliver fluetræt med hækken med. Krav du ikke med? Nej. Jeg lagde den på tallerkenen i overfladen, men så tænkte jeg, så Kommer du kun og spise? så er de spist i morgen tidlig. Ikke til det her i hvert fald. Nej, det er ikke det her. Den ser faktisk god ud. Det er en strømning. Ja, bare ikke en surstrømning. Det er rigtigt. Det er en strømning. Jamen, det er ikke en surstrømning. Nej, det er ikke en surstrømning, det er en strømning. Jeg har for den dufter af. Jeg tror faktisk, jeg har altid Den troet... dufter ligesom det. Det er ikke noget, det bliver ikke sådan super godt. Jeg troede... Det kan der fandme godt. Hvad er sammen med det? Jeg kender nogen, der lavede det engang. Jeg troede faktisk på, at det var sådan helt mørkt. Ah, det er nok normalt. Men det er bare sol. Jeg har været over. Tak. Det går til Kaj, så. Så er der stadig mange derovre. Der står stadig en derovre. Ja, så. Så tager jeg så. Jamen, det er jo, hvad hedder det, løgrum med noget dressing til. Dressing, råløg og blad. Estragon er det i dressingen der, som krydder med salt og peber. Og ellers er det ikke løg. Men det er ikke bliver gennemført. Hvad laver du, Kai? Jeg vil jo kigge til surstrømmen. Ah, det er godt. Så det er ok ud derude? Det går jo mest på dig og lige mig. på dem, i hvert fald lige af de fleste af fluer væk. Var det levende? Ja, det hele det kravler bare rundt. Yes. Han spiller lige svansen frem, så svandt alle fluerne. De skifter plads. Det gik ud på møde. Okay. Skål i portvinen. Ja. Ja, sådan. Næste ret her, lige inde i svælgerganen i portvin her, den består af kræfter. Og de derovre, de er kogt i noget, der... Jeg ved godt, der er ikke så meget mad på sådan kræfter der, men der er halen, man kan spise. Og den er stigt i lidt stærke sager, så der skulle gerne være lidt mere smag i den. Det må vi så håbe, der er. Og så er der lidt kræfter her, som er bare nogen, der er allerede pillet, og så er der lidt halvsvenske hummerhaler. Så, Det er forskelligt sådan her. nej, de er fra Læsø, men det er halvsvensk. Så velbekomme. Jeg hører lidt. Det ringer for Polle, vi mangler sådan set en sådan. Så er det cigartid. Lad os lige få ført cigaren til... Det er Vasco da Gama med træovertræk og mavebælte. Det er godt nok afmonteret, men I kan se træet her. Mennesker. Kim, du ryger der ikke, vel? Det er fandme sådan i år. Du skal ikke inhalere den dår. Det er også meget godt. Høj lige ned på bjerget. Og kongen er svensk. Den er der. Ej, hold kæft. Nej, så Det var inden for en halv meter. Ja. Det ryger lidt. Det går ikke gå ind i svensk. Ja, nej! Hvad er det, vi får? Kartoffelmos. Laver det svenske kartofler. Kødboller, svenske kødboller. En ægte sauce, som hører til. De svenske kødboller, de lavet på bunden af Janssons fristelser, lavet af Kim. De laver lidt anderledes end den normale opskrift. Og der tilhører knækbrød med smør på og øl-snaps. Snaps. Fantastisk. Nej, hvad den der hedder? De er kogt, og så er de... Det er sådan en æsrumsbille. Så er de tørret ud fuldstændig. Hvordan du får den på pinden?
Jeg har købt dem. De er købt på bind. Ja.